Søren, du får lov til at spin the wheel. Du kan faktisk vinde et par sneakers. Hvis den ender på Riz eller Klink, så flækker jeg grin. Eller 200 kroner. Er det noget med, jeg skal op i ovnen? Nej, nej, det du kan, værste det er dab. Altså, ved du hvad man dabber? Åh, ja. Du spinder bare, du giver bare en ordentlig spin. Fortæl en hemmelighed. Det er jo synd, ikke, at der står herovre også. Yeah, hvad kommer der nu? Har du nogle hemmeligheder om dig? Jeg har sgu ikke rigtig nogen hemmeligheder, men jeg er ikke meget for at indrømme, at Jakob han nogle gange slår mig i skak. Det er jeg ikke så glad. Nej, er du sådan en skakminister? Du er sådan en klog mand. Skakguden, skal vi ikke lige give ham en hånd? Jeg vil fandme spænde nu. Okay, Jannik spænder. Kom nu! Riz Dingos mor. Okay, det kan jeg godt. Det vil jeg gerne. Hej Helle, du snakker med Jannik fra Street Bill. Jamen, jeg skal riz dig op nu. Det er fordi, at Helle, du er jo en delfin. Vil du vide hvorfor? Du vil ikke vide hvorfor? Det er fordi, du er en del finere end alle de andre. Ej, var det god? Okay.